Så er det nu, at vi starter Yes to Your Soul, Soul Activation forløbet. Forløbet her er jo en Soul Activation session, eller sessioner, og dem har jeg efterhånden holdt nogle stykker af, og de har altid et forskelligt tema, fordi det vi render rundt med i rygsækken er bagage fra tidligere i vores liv, fra tidligere liv, fra vores generationer før os, det vi har med af deres traumer, erfaringer, oplevelser og begrænsninger og så videre, jamen det ligger også i vores celler, i vores DNA, og er dermed også kodet i os, og er noget, som vi ubevidst både har med os, men som også kan være aktiveret i os, uden at vi har nogen som helst idé om, at det er derfra, det stammer. Og på den måde bliver det ligesom en blind passager, som er med til at styre og kontrollere, hvad der sker i vores liv, hvad vi får aktiveret af potentiale og muligheder i vores liv, og dermed også på en måde, hvad for et liv vi er i stand til at skabe. For hvis vi har rygsækken fuld af begrænsninger, og ting, der ligesom modarbejder os af den ene eller den anden slags, jamen så har det jo naturligvis en kæmpestor indflydelse på, hvad vi føler os i stand til at udleve, og til at skabe, og til at være, og til at få, og modtage, og have her i livet. Og det her, det er jo egentlig en Soul Activation session, eller et forløb mere i rækken, og er jo altså Yes to Your Soul. Og for mig, Yes to Your Soul, det er en energi, som jeg har arbejdet super meget med. Jeg er ikke færdig med at arbejde med den. Det tror jeg som udgangspunkt aldrig, at vi bliver. Jeg tror altid, at vi kan finde flere skyggesider i os. Jeg tror altid, vi kan finde flere ting i vores underbevidsthed, vi kan lyse op på, vi kan bearbejde, vi kan deaktivere, vi kan aktivere. Jeg tror altid på, at der er et next level. Jeg tror altid, vi kan være mere, skabe mere, få mere. Jeg tror i det hele taget på, at vi som mennesker finder virkelig en dyb tilfredsstillelse og glæde og oprigtig lykke og meningsfuldhed ved at gå på opdagelse i os selv, og i virkeligheden, og det som virkelig ligger mit hjerte nært i forhold til det her forløb, det er det her med at virkelig at komme ind og mærke, hvem er jeg, hvordan vil jeg gerne leve mit liv, og hvis ikke jeg lever mit liv 100% som jeg gerne vil, hvordan kan det så være? Hvad er det, jeg har med i min rygsæk, som gør, at jeg ikke formår at lykkes med at skabe og leve lige præcis det liv, jeg gerne vil leve? Og det er jeg simpelthen, det har jeg i mange år været så nysgerrig på, det her med at bryde koden til det, hvis man kan sige det sådan. Og lad mig lige starte med i en parentes og sige, hvis du tænker, det er underligt, at du sidder og ser en video, men du ser ikke mig, du ser bare mit navn, jamen så er det faktisk et virkelig godt eksempel på det her Yes to Your Soul, fordi jeg arbejder fuldstændig ud fra, hvad der fungerer allerbedst for mig, hvad der føles sjovt og rigtigt og godt. Det kan være, at lige den dag, det føles godt på en måde, og en anden dag på noget andet, på en anden måde. Men i aften, sidder her en fredag aften og optager denne her session. Jeg er taget over i den lejlighed, jeg har i Odense. Normalt bor jeg i Hillerød i Nordsjælland. Men jeg har en weekend herovre i som sagt den lejlighed, jeg har i Odense herovre, og nyder stilheden, nyder roen. Jeg kan være fuldstændig nærværende med at lave den her optagelse til jer, fordi der er ikke andre hjemme herovre. Og jeg på den måde så, du ved, den der følelse af, at jeg bare kan gøre det på mine præmisser. Jeg sidder i sofaen med min dyne, med computeren, og jeg slapper bare af. Og det er det her med, og det er ikke fordi, selvfølgelig kunne jeg godt tage video på, selvom jeg sad her under dynen, men synes jeg måske alligevel var tanden for frisk. Men jeg, hvad kan man sige,
Jeg tillader mig selv at møde op og levere det her til jer på den måde, som føles allerbedst for mig lige nu. Og det er da helt sikkert, der kan være, der er nogen, der sidder og synes, at de burde kunne se mig, eller de vil gerne se den, der underviser. Og det kommer I også til, når vi når til de guidede sessioner. Men det her er en, kan man sige, en introtransmission, og den er bare lige til at stikke i ørerne. Og lyt, når I går en tur med hunden, når I går og lægger vasketøj sammen, når I kører fra A til B, hvad I nu gør. Der er ikke noget vigtigt ved at skulle sidde og kigge på mig her under dynen i hyggemode. I skal bare, transmissionen her er for, at vi ligesom får sat energien i gang, vi får tunet os ind på det, som forløbet her skal bringe med sig, og jeg glæder mig sindssygt meget til det her forløb. Det er som sagt, ja, nu har jeg jo lige introduceret, kan man sige, hvordan jeg står i mig selv og ligesom tænker, jamen, jeg insisterer på at gøre tingene på min måde, og min måde med den her intro-session, den her transmission, ja, den er sgu uden video, og sådan er det. Og så må folk have en mening om det. Og på samme måde, og det er jo bare en lille brik, kan man sige, af det her puslespil, der hedder, at komme frem til at hvile i sig selv, og være sig selv, og være autentisk over for andre, stå på mål for det, der er vigtigt for en, insistere på at gøre tingene på sin egen måde, følge sine egne regler, leve på sine egne præmisser. Og det synes jeg jo er kerneessensen af Yes to Your Soul forløbet. Og derfor giver det jo også bare super god mening lige at lave sådan en intro her, hvor vi lige tuner ind på, hvad vil det egentlig sige. Og jeg synes, du skal begynde at gøre dig nogle tanker omkring, hvad vil det egentlig sige, hvis jeg virkelig siger ja til alt, hvad der virkelig er sandt for mig. Og så rammer vi i virkeligheden den første hurdle, det her med, at hvordan skelner vi mellem, hvad der ligesom er vores sande jeg, og hvad der er tillærte normer og tanker og følelser og handlinger, og hvad vi tror, der er muligt for os at opnå, hvad vi tror, det er muligt for os at være, hvad vi vil tillade os selv at få og modtage og være til stede i. Og og hele udfordringen ligger jo i, at vi ikke rigtig har noget overblik over, hvad ligger der i vores underbevidsthed. Som jeg lige nævnte allerførst, vi har ting fra tidligere liv, vi har ting fra generationer før os, og så har vi ting fra det her liv. Typisk vil det være sådan noget barndom, opvækst, hvor vi er blevet præget af at have mødt forskellige mennesker. Vi har haft forældre, der har været omkring os, og ligesom været forældre for os på en måde, der måske ikke altid har støttet os i det, som vi synes er vigtigt nu, og den vej, vi gerne vil gå nu. Og uanset hvad der ligger i rygsækken, så kan du være helt sikker på, at hvis du lige nu kigger på dit liv og tænker, jeg vil gerne have noget mere, jeg vil gerne have noget andet, jeg vil gerne udvikle mig, jeg vil gerne videre, jeg har drømme, jeg har mål, jeg har visioner, jeg har ønsker, jeg har drømme. Hvis du har det, som ikke er indfriet endnu, jamen så kan du være helt sikker på, at så er det fordi, der ligger et eller andet i din rygsæk, som blokerer det. Og hvordan finder vi så ud af, hvad pokker det er, der blokerer os? Jamen det gør vi ved at gå på jagt i underbevidstheden. Eller ikke nødvendigvis på jagt, men på så lad os bare kalde det jagt. En skattejagt. Vi graver efter guld, og vi leder efter at blive bevidst om ting, som hæmmer, begrænser, standser, bremser, holder tilbage, fra at vi kan udleve den version og den person, vi i virkeligheden er. Og det er altså sådan ligesom en opdagelsesrejse, fordi der kommer til at blive 2 sessioner i løbet af forløbet her. Den ene bliver, og sådan er de her Soul Activation forløb altid bygget op. Den første session er sådan en, hvor vi går tilbage i tiden, vi rejser i tidslinjerne,
vi kommer netop i kontakt med en eller flere episoder, situationer, erfaringer, traumer, oplevelser, som har sat sig i os. Et minde, som dukker op, nogle gange som billeder, nogle gange som ord, nogle gange som følelser, nogle gange som en blanding. Men vi kommer tilbage i tiden til et tidspunkt, hvor vi har mødt noget, der har forhindret os i ligesom at være tro mod os selv. Vi har haft brug for at... Jamen jeg havde for ikke så længe siden en klient, som sagde, jamen hun var måske ligesom favoritten, eller lidt mere favorit end søsteren i familien. Og det havde hun det så dårligt med, at hun ligesom blev ved med at spille sig selv lille, for ikke at der skulle være for stor ligesom gap mellem hende og søsteren. Og det er jo virkelig sødt og virkelig sympatisk umiddelbart. Men samtidig var det jo så et mønster, som hun havde taget med sig hele vejen igennem sit voksenliv, at det var ikke godt at have succes. Det var ikke godt at skille sig positivt ud. Det var ikke fedt at ligesom lykkes med ting, fordi så var det synd for søsteren, eller synd for alle mulige andre. Det er sådan et mønster, hun havde taget med sig, at hun kunne ligesom ikke tillade sig at shine, fordi, jamen hvad så med de andre? Så det var det synd for dem. Og det var et eksempel på, hvad der ligesom kan holde en tilbage fra at have succes med noget. Og det her med Yes to Your Soul handler for mig virkelig om det her, at vi får fat i, jamen hvis jeg piller alt unødvendigt bras fra, hvis jeg lader alt det falde, som i virkeligheden ikke har noget med mig og den person, jeg er lige nu at gøre, hvis jeg lige så stille kan skrotte de her ting ved at se dem i øjnene, mærke dem, arbejde med dem, for så at sende dem videre i kærlighed og taknemmelighed for hvad de har. De har jo haft en eller anden funktion på et tidspunkt. Det har alting i vores liv. De har været en eller anden form for læring eller gave eller indsigt eller noget, der på en eller anden måde har bidraget til, at vi er endt, hvor vi er i dag. Og af den grund bør vi tænke på de her ting, som er sket med en eller anden form for taknemmelighed og kærlighed og sende det videre i den energi. For hvis vi har modstand på det, så hænger vi fast i det. Hvis vi hænger fast i det, så har det stadig en indvirkning på vores liv. Så vi gør os selv en kæmpe tjeneste ved at ikke prøve bare at pakke det væk og skubbe det væk og skille os af med det sådan ved at hakke det af, men at vi tillader os selv at mærke det, være i det, se det for hvad det er, og så sender det videre. Og det guider jeg alt sammen, når vi når til session 1, som netop er det her med, hvor vi går tilbage, finder ud af, hvad er det for noget, mærker det, sender det videre, og tillader os selv at være i de her ting, og bliver opmærksomme og bevidste omkring, hvad det er, der holder os tilbage. Session nummer 2, der går vi så ind og tænker i, hvad vil jeg gerne i stedet for, hvad det jeg gerne vil aktivere i mig selv, hvad er det, der virkelig bor i mig, som jeg ønsker at udfolde og brede ud og være, og ligesom stå i, hvad er det i mig selv, som jeg savner og fylder op, og ligesom hvad er det for et kæmpe potentiale, som jeg mangler at få realiseret? Hvor er det, jeg gerne vil shine mere? Hvor er det, jeg gerne vil fylde mere? Hvor er det, jeg gerne vil tillade mig selv og begynde at indtage min plads i verden med det her? Og det lyder jo nemt. Nej, hvem vil ikke gerne have sin drømme opfyldt? Men det er jo netop det, at når du ikke har det, så er det fordi, der er et eller andet, der blokerer dig et eller andet. Og det vil typisk være en eller anden form for frygt. Om det er, at man outshiner nogle andre, om det er, hvad vil mine venner og familie sige, hvis pludselig det her sker i mit liv, eller det her fantastiske sker i mit liv. Alt sammen tanker og følelser, der kan begrænse os, der kan holde os små, som kan holde os tilbage. Og vi undersøger og tillader os selv at mærke de her følelser af frygt, af uro, fordi det er også noget med, at dit nervesystem ligesom skal være med på de steps du tager, de ting du aktiverer. Og det guider jeg selvfølgelig også, at dit nervesystem følger med hele vejen igennem. Så der bliver de 2 sessioner, og så ser vi om ikke jeg får sikkert lyst til at lave en transmission af en eller anden art, eller denne her, yderligere i løbet af forløbet.
Jeg kender mig selv godt nok til at vide, at det har jeg garanteret svært ved at lade være med, fordi at jeg bliver grebet af energien, jeg bliver grebet af følelsen af at så gerne at ville levere til jer alt det, der skal til for, at I kan rykke jer selv væk fra, hvor I er, og hen imod det, som I gerne vil være, vil skabe, vil have. Og det handler rigtig meget om at tillade sig selv, så vi kommer til at snakke meget, i virkeligheden også om værdighed, at vi føler os værdige til at i gåserne måtte have succes. Værdige til, at vi må udfolde alt det, vi er, at vi ikke behøver at, at vi ikke længere skal ligge under for, hvad fanden der end måtte ligge i vores rygsæk af begrænsende tanker, uanset om de stammer fra det her liv, fra tidligere liv, fra generationer før os, så gør vi os fri af det. Vi skaber en bevidsthed og lyser op på, at det er noget, som ikke er i overensstemmelse med den, vi er lige nu. Og af den grund, så har det ikke nogen plads hos os, og derfor lader vi det ligesom falde af, ligesom en slange, der skifter sin ham, at vi er bare vokset fra det. Og det er virkelig sådan en virkelig smuk proces, og optagelsen her i gruppen kommer til at ligge i hele tiden herinde, og I har altså en måned til at gå igennem alle sessionerne igen og igen og igen. Arbejde jer dybere og dybere ned i lagene. Og det der jeg elsker allermest ved det her Soul Activation system, som jo er et jeg selv har skabt ud fra, men jeg har taget hvad jeg har med mig af baggrund. Jeg har lavet der er noget breathwork, der er noget meditativt, der er noget visualisering, og så er der kanaliseringer, downloads fra mine guider. Alt sammen ligesom bundet sammen i en guidning, som dels clear og healer, men som så også bagefter aktiverer og installerer nye koder, som netop er i alignment med den version af dig selv, du er nu, det som din sjæl virkeligheden er. Så i dit liv er du kommet til at sige ja til en masse ting, som i virkeligheden måske, som var et ja på det tidspunkt, fordi at du ikke vidste bedre, eller ikke var bevidst om andet. Og sådan har vi alle sammen gjort og levet vores liv. Vi kan jo kun ændre de ting, vi er bevidste om. Så derfor består processen netop i, at du får en unik rejse, når jeg guider de 2 sessioner. Den er ikke ment til nogen andres rejser. Det er ikke sådan på den måde sådan en one size fits all. Jeg guider sessionen, men du får en unik rejse, fordi mine ord tager dig derhen, hvor dit perfekte næste step er. Det som du er klar til at se og blive bevidst om, som lige nu er til dit højeste bedste. For det er altid intentionen og præmisset, når jeg guider de her sessioner, at jeg forinden tjekker ind med mine guider, at jeg beder om, at det som jer, der lytter med, får vist og får, kan man sige, for en oplevelse, at det er den, som er i overensstemmelse med det højeste bedste for jer. Det vil sige, det er det perfekte næste step, det I får vist. Og tager I så sessionen igen, og dage efter, jamen så kan det være, at I kommer tilbage til det samme. Hvis der er mere læring at hente, det kan også være, at I kommer tilbage til noget nyt. Det kan også være, at I kommer tilbage til noget, der minder lidt om det, I har oplevet, og så lidt af noget nyt. Men intentionen og energien i det er lagt til, at det hele tiden er, at det er til jeres højeste bedste. Og jeg vil virkelig anbefale at bruge tiden på at få lyttet flere gange for at komme længere ned i lagene. Og hvis du oplever at falde i søvn på sessionerne, så er det fordi det er noget, der er svært at komme i kontakt med. Og så vil jeg opfordre og invitere til at være vedholdende ved sessionerne og blive ved med at lytte og se om du kan komme lidt længere og lidt længere. Og er du i tvivl om noget, så kan du altid bare skrive inde i Facebook-gruppen, som hører til forløbet her. Så det skal du ikke holde dig tilbage med.
Og, og det der i virkeligheden i min optik er det allersmukkeste ved at leve soul aligned. Og jeg kan ikke finde et bedre ord på dansk. Altså i overensstemmelse med din sjæl. Det er selvfølgelig en oversættelse, men jeg elsker ordet soul aligned. Jeg synes det er smukt, og jeg synes på en eller anden måde det rammer energien af, at vi kan godt mærke, når vi lever eller er på en måde, som vi i virkeligheden synes, det er ikke helt mig. Og vi kan nemt komme til at sige, sådan, du ved, forklare, at det er også fordi, der sker de her ting i mit liv og omkring mig, som gør, at jeg ikke lige kan gøre det her lige nu. Jeg kan ikke være det her lige nu. Og det er sikkert rigtigt nogle gange, at der er nogle ting i vores ydre liv, som i hvert fald gør det sværere eller forstyrrer. Men det sætter sig også som sådan en utilfredshed af en art i vores krop, at vi, når vi føler os begrænset i at udleve og være den, som vi i virkeligheden føler vi er. Når vi af en eller anden grund føler os begrænset. Og mit bedste råd er at prøve at lade være at placere energien i det ydre, fordi lige nu er det som det er. Du har mulighed for at påvirke det, men din bedste odds for at påvirke det vil netop være at gå på den der rejse ind i dig selv og finde ud af præcis, jamen, hvem er jeg, hvad er vigtigt for mig, hvad er mine værdier, hvordan vil jeg gerne leve, hvad er det for en energi jeg gerne vil være til stede i, hvordan vil jeg gerne være til stede i mit arbejdsliv eller din business, hvis du har det, hvad for en partner vil jeg gerne være for min kæreste eller ægtefælle, hvad for en forælder vil jeg gerne være, hvad for en ven, veninde, søster, bror, datter, tante, onkel, hvad det nu er. Hvordan vil jeg gerne være til stede i de relationer? Hvordan er der konflikter, hvordan vil jeg gerne optræde i dem? Hvordan vil jeg gerne, hvad for nogle værdier er vigtige for mig, og hvordan kan jeg komme i gang med at udleve dem? Altså alt det, der gør dig til lige præcis dig. Helt unikt. Hvis du mærker, at du er en ting indeni, men nogle gange tænker, jamen det får jeg slet ikke udlevet, det får jeg slet ikke realiseret, eller jeg føler, jeg har så meget at give af, men jeg ved ikke på hvilken måde, jeg ligesom skal det få det ud over rampen og ud i verden, og give et liv uden for mine egne tanker, så er det det perfekte forløb for dig, fordi at du får muligheden for at gå på jagt i dit indre, og på at skrælle alt det af, som på en eller anden måde er kommet lidt ligesom sådan en magnet, der bliver trukket igennem sådan en der et eller andet fuld af clips, og så kommer op med 48 clips på. Og altså på den måde har du jo også suget alt muligt til dig igennem livet. Ting du tror er sande, eller folk har gentaget så mange gange, at du er begyndt at føle, at det må være rigtigt, eller at det er en sandhed, som du bliver begrænset af. Og så er der alle de der ting, som ligger tilbage i tidslinjerne, ikke? Og vi kan ikke ændre det, vi ikke er bevidste om, som sagt, så vi skal på jagt efter at blive bevidst. Vi skal have lommelygten frem, lyse op på alt, hvad der gemmer sig rundt i kringelkrone, fordi hver eneste gang vi ser noget i øjnene, så kan vi transformere den. Vi har jo levet efter det som en sandhed på en eller anden måde, siden vi har ladet det begrænse os, og hvis vi kan se det for hvad det er, så kan vi transformere det til, og at vi ligesom siger tusind tak for det du har bidraget med til mit liv på den ene eller den anden måde. Nu har jeg ikke brug for dig mere, jeg sender dig afsted i taknemmelighed og kærlighed. Og så giver vi plads til at kunne installere nye koder og aktivere dem. Nogen som netop er i alignment med, jamen, hvordan vil jeg gerne være i stedet for? Hvordan vil jeg gerne være, når jeg er i den her situation? Hvad vil jeg gerne have til at udfolde sig? Jeg kan mærke, at jeg har det her, der bor inde i mig, men jeg tør ikke rigtigt at realisere det, eller hvad det kunne være. Og det begynder at tage form, når du begynder at transformere de ting fra underbevidstheden til at gøre dem bevidste, til at tillade dig selv at mærke dem og være i dem, og transformere dem til fornyet energi og til et fokus på, hvad vil jeg så? Hvad vil jeg erstatte det med? Hvad skal mit liv være fuld af? Så vi begynder at åbne dørene for muligheder, for at vi kan udfolde alt, hvad vi er. Og når vi
udfolder alt hvad vi er, når vi virkelig realiserer vores sjæls potentiale, alt det vi er kommet her på jorden for at være og skabe og få, når vi virkelig åbner døren for at tillade os selv at tage imod alt det magiske som livet er, jamen så bliver succes på alle områder af vores liv en uundgåelig, fuldstændig fantastisk bonus til at leve i overensstemmelse med den som vi virkelig er. Når der ikke længere er sådan et mismatch mellem den person vi føler os for indeni, og så det som, hvad kan man sige, som verden ser, og det som vi skaber og er udad til. Når der er overensstemmelse mellem de to ting, det indre og det ydre, så er vi i sådan en centreret, rolig, hvilen i os selv tilstand, der gør, at vi netop tør at være os selv. At yes to your soul betyder jo, at vi tør at sige ja til at være alt det vi er, og vi tør vise verden alt hvad vi er. Og når vi tør det og gør det og er det, så kommer vi et sted hen, hvor der er så meget balance, så meget ro. Vi har ligesom så dybe rødder og så tungt et anker i hvem vi er, at andre menneskers mening bliver ligegyldig. Den kommer til at prelle af på os, fordi vi er så grounded i hvem vi er, og hvor fantastisk det, og rigtigt det føles at være og leve den der overensstemmelse, at det praller af. Så hvis du har været tidligere fyldt med en eller anden form for ubevidst frygt eller bevidst frygt omkring, hvad vil andre sige, hvad for nogle meninger har de, og vi har måske været vant til at lade os sådan påvirke af det, så kommer du et sted hen, hvor du ikke længere lader dig påvirke af det i nær det omfang, fordi du står så grounded og stærkt i dig selv, at det ikke kommer til at have nogen betydning. Så du kommer til at være din egen trailblazer, altså være den, der ligesom skaber vejen frem for dig selv, og det gør du fra denne her virkelig grounded, stærke energi af, at alt i dig føles så rigtigt, fordi du netop er i alignment med det, der bor i dig, at du bare naturligt skaber vejen for dig selv. Selvom det ikke har været gået før, og selvom at du ikke ved, hvor du er på vej hen, eller hvor det skal ende, så kommer du til at være fyldt med så massiv en følelse af at være hjemme, og af at uanset hvad der sker, så er der en god mening med det, fordi du kommer til at få fat i så tillidsfulde energier i dig selv, og sådan en stærk følelse af, at universet er en, du samskaber med. Det er en, du kan have den dybeste tillid til, og du ved, at hvis der sker noget, så er det udelukkende for dit højeste bedste, og det er altid ud fra, at der ligger en gave i de udfordringer, eller problematikker, eller situationer, der opstår, som på overfladen kan se dårlige eller negative ud. Men du vil være så balanceret i din energi, at du vil kunne se det som, jamen så var det bare ikke meningen, at det skulle ske, hvis et eller andet glipper. Jamen så var der en god mening med, at det her skete. Det leder mig helt sikkert på en vej, som er langt bedre for mig. Og så, altså det bliver sådan en snibboldseffekt, at man stopper med at skyde skyld, eller hvad kan man sige, udad til. Fordi vi kommer til at være i sådan en naturlig tilstand af bare balance, zen, ro, groundedhed. Og det er den største gave ved at leve i alignment med din sjæl og det du i virkeligheden er inde i. Det er, at vi får den her kæmpe ro, som gør os selv til netop i stand til at være den allerbedste version af os i alle situationer. Det er klart, det er jo sådan en overnight ting. Jeg prøver ikke at sælge sådan en ideen om, at det er et quick fix, eller at du hører 2 sessioner, og så er du bare good to go som en anden buddhistisk munk i Nepal. Det er klart, det er en proces, men ingen resultater kommer uden at vi gør noget. Og det her er et indre arbejde, du kickstarter, og hver eneste gang, at du lyser op på noget, bliver bevidst om noget,
så har du chancen for at få indsigter og viden om dig selv og dine handlemønstre, mærke efter, er det her hvem jeg er, eller er det noget tillært, noget som jeg i virkeligheden ikke synes er et match til den jeg er? Navigerer jeg det her på en måde jeg gerne vil, eller er der en anden måde jeg i virkeligheden drømmer om at navigere i den her situation på, og hvordan får jeg så ligesom det sat i gang? Det er det vi kommer til at dække i løbet af de her sessioner hen over forløbet, og jeg glæder mig sindssygt meget til dem. Altså jeg har jo flere forskellige soul activations forløb, både jeg har holdt og i støbeskeen, og jeg kan jo dårligt sige at det ene er vigtigere end det andet, for jeg synes jo igen at det er så uendelig interessant at gå på jagt i os selv. I sidste måned lavede jeg Codes of Abundance, som handlede om økonomisk overflod, og hvordan vi ligesom kunne, på samme måde som her, over 2 sessioner og nogle transmissioner ud over det, eller den her jeg har nu. Og der handlede det om at komme tilbage og finde ud af, hvor kan mine tanker omkring økonomiske begrænsninger og hvad der er til mig i verden, må stamme fra tidligere i tidslinjerne. Og Yes to Your Soul er mere sådan, hvor det var meget konkret kan man sige med økonomi, så det her det er mere sådan, det er et mere bredt forløb, men jeg synes også det er så fundamentalt, at det er bare katalysatoren for altså en snibbold effekt af fantastiske ting. Og igen, når du lytter til sessionerne, det er jo det der er det smukke, synes jeg, ved det her system, at der kommer lige præcis det op, som er det bedste match til der hvor du er lige nu. Fordi du får kun lov at, kan man sige, få de, nu kalder jeg dem rejser, fordi det er jo sådan en slags guided meditation, de her tidslinjerejser, og du bliver kun vist det, som du i gåseøjne kan tåle, i forhold til det her med dit nervesystem skal være okay med det. Du får også kun vist det, som du er klar til at modtage. Du får også kun vist det, som er dit perfekte næste step. Du får kun vist det, som hjælper dig hurtigst og bedst muligt videre hen i retning af det, som du drømmer mest om. Og på den måde er det jo så smukt og så effektivt og så magisk, at du risikerer ikke at få lukket op for noget, som du ikke kan håndtere. Du risikerer heller ikke at få noget at vide, som du ikke kan hitte hoved og hale i, eller ved, hvad du skal gøre af. Du får udelukkende vist det, som er dybt meningsfuldt for dig på de her rejser. Så jeg er bare så klar til den her skønne måned sammen med jer herinde på forløbet. Og har nogle spørgsmål, så skal du altid bare stille dem her i vores Facebook-gruppe. Og så gør dig klar og begynd at indstille dig selv på, at nu starter du en rejse, hvor du virkelig åbner op og tager en snak med dig selv om, at du tillader dig selv at mærke efter og åbne op for at åbne dørene til alt, hvad der bor i dig. Til alle de muligheder og potentialer og al den magi og al den visdom, alt det fantastiske, der bor i dig. Tag en indre dialog omkring, at nu tillader du dig selv at åbne dørene til, i det perfekte tempo for dig, og åbne op for alt, hvad du er. Og lad verden se alt, hvad du er. Og komme i kontakt med alt det ubevidste, der bor i dig, som lige nu holder dig tilbage, holder dig lille, holder dig begrænset, holder dig i rammer og kasser, og som forhindrer dig i at udfolde og udleve et fantastisk liv fuld af frihed, fuld af at være på dine præmisser og fuld af at udfolde tingene i dit helt eget tempo. Så frihed er virkelig et kæmpe tema på sessionerne her. Altså personlig frihed til at være den vi er, skabe det vi ønsker, modtage det vi ønsker, og i det hele taget bare leve livet på vores egne præmisser. Så der er også et kæmpe opgør med regler og normer og kasser og hvordan bør man gøre. Så hvis du er klar til rejsen på ud af boksen, hvor vi
tegner uden for stregerne, hvor vi bryder med, hvad man tror, der er muligt at opnå og skabe og være og få, så er du havnet det helt rigtige sted, og jeg glæder mig vanvittigt meget til at komme i gang med første session sammen med dig. Så brug lidt tid på at mindset dig selv til, at nu åbner du sgu dørene til en portal af magi, hvor du finder hjem til dig selv, hvor du bliver så grounded og står så stærkt i dig selv, at verden bare kan komme an, fordi du ved, at det er dig, der står ved roret, det er dig, der skaber, det er dig, der bestemmer. Alting foregår på dine præmisser, når du begynder at leve fuldstændig soul aligned. Jeg glæder mig til det, og håber, at din energi på det her er fuldstændig lige så høj som min er, og glæder mig til at skabe magi med dig. Indtil da, arbejd med at åbne dørene mentalt for alt det fantastiske, som venter på os og kommer til at ske. Og jeg glæder mig til rejsen med dig.